Vi har stadigvæk integrationslejre i Danmark. Det er vist nok det, der officielt hedder udrejsecenter, men det er noget, jeg forbinder med lufthavnen og jernbanestationer. Vi har flygtninge der, der har siddet i årevis. Tænk på det. Det er åbenbart blevet et sted, hvor de skal sidde for at vente for at komme hjem, fordi Danmark ikke vil have dem. De, der har siddet i årevis, er det måske et spørgsmål om, at nu man begynder at bruge et andet begreb i den debat, og det begreb er amnesti. Er det ikke et spørgsmål om at give amnesti til de mennesker? Der må jo være en grund til, at de ikke bare tager hjem i det her tilfælde. Ofte er det døden, der venter dem for dem og deres familier, men som man ikke har fattet i Udlændingestyrelsen og Udlændingenævnet. Derfor vil jeg opfordre Folketingsgruppen til at stille forslag om, at der bliver rejst sat amnesti for de mennesker, der nu har siddet i de lejre i masser af år. Og hvis det må være en republikaner tilladt at citere dronningen, det kan vi ikke være bekendt.